nu, men nu, før eller kun nu eller efter. Vi starter nede. Og så gælder det jo om at komme fri, ikke? Det er I med på. Når jeg griber hende, eller når hun er kommet fri. Okay, 1, 2, 3, nu. Vi skal lige have damer i hjørnet med. 3, 2, 1, nu! Så skifter I hånden! Det er først, når I hører ordet goofer, I skal forsøge at sætte og tage fat. Projektor. Stol. Gulerødder. Derfor. Jeg gør det igen. Og så siger jeg træ. Abemad. Solskin. Goofer.